Hephaistos. Hvem var han? Hephaistos, han var den storslåede olympiske gud for ild, metal og sten. Han fremgår i Disneys Hercules som guden, der smeder Zeus' lynkile. Han afbildes oftest som en beskægget mand, der rider på et æsel med en hammer og en tang i hver sin hånd, altså smederedskaber. Han er søn af Hera, som fik et barn uafhængig af Zeus, fordi hun var jaloux over, at Zeus havde fået Athena uafhængig af Hera. Ares. Hvem var han? Han er gud for krig, kamplyst, civil orden og mod. Han er en af de 12 store olympiske guder, og er søn af Hera og Zeus. Han blev født, da Hera rørte ved en blomst, og han er fuldstændig det modsatte i forhold til hans søster Athene, som er fornuften og beskyttelsen af mænd i krig. Han er ofte afbildet som en beskægget mand, iført krigerrustning, hjelm og våben. Men han kan også afbildes som en ung, skægløs mand med spyd i hånden, ligesom Pantheon i League of Legends. Myten om Hephaistos, Afrodite og Ares. Der står i 7. sang, at Afrodite, som var Hephaistos kone, var ham utro med Ares. Helios så dem snige sig ind i fyrsens kammer, altså Hephaistos soveværelse. Han var knust, men føltes hurtigt af had og hævnlyst. Han smed de stærkeste og mest snu lænker nogensinde. Tynde som spindelvæv, så ingen gud ville se den. Stærke, så ingen gud ville bryde den, når de først var lukket. Efter han havde sat den op i sin bolig, lod han som om han tog afsted mod øen Lemnos. Afrodite og Ares faldt med det samme i fælden og begyndte at elske i Hephaistos seng. Men da de lige havde fået deres tøj af i deres liderlighed, klappede fælden i, og de kunne ikke bevæge en finger. Der kom Hephaistos tilbage og råbte til de udødelige guder af Olympen. Kom, I skal se en grinagtig, men også forargelig scene. Som fader Zeus datter Afrodite dog håner mig så vandfører. Evig og altid har han som galan den morder til Ares. Han er dog flot og hurtig til bens, men jeg er desværre invalid fra fødslen. Og for det kan jeg takke min moder og fader, som jeg aldrig har... Fuck mig! Som aldrig skulle have født mig. Se bare, hvor de ligger i elskov, lige midt i min seng, men af fælden slipper de ikke, før faderen returnerer alle brudekøbsgaver, jeg har betalt for denne tæve til pige. Ares bliver til grin blandt de olympiske guder. De siger, over at en halv kan hente en hare, så er der som den invalide Hephaistos har indfanget Ares, så netop er den hurtigste gud på Olympen. Derefter følger en samtale mellem Argos-dræberen Hermes og Apollon, den fjernt fratræffende hersker. De er enige om, at de begge ville ligge på skue længere for at elske med den gyldne gudinde Afrodite. Poseidon, som også er mødt op, beder Hephaistos om at slippe ham fri og siger, lad ham nu slippe. Jeg vil selv garantere for boden han bøder, som du kræver at få. Som rimeligt er mellem guder, hvortil Hephaistos svarer. Bed mig ikke derom, at få kaution af en dårlig betaler sig ikke. Hvilken sikkerhed har jeg for, at det du siger er sandt? Kære Hephaistos, altså hvis Ares flygter, så lover jeg, at jeg personligt betaler, hvad du mener, dræberen Ares skylder dig. Hephaistos siger, det som du tilbyder mig, det våger jeg ikke at afsløre. Lad os begynde. Tak. Tak. Tak.